Jeg hedder Ulrik, og sammen med min kone Christine er jeg leder af Fængselsalfa. Derudover arbejder jeg som kirke- og kulturmedarbejder her i fængslet i Herstedvester. Fængselsalfa er et sted, hvor ca. 35 indsatte og 12 frivillige mødes hver anden tirsdag og spiser og synger og snakker sammen. Det er et fællesskab, hvor vi diskuterer tro og liv og Gud, og er sammen i små grupper og beder sammen. For mig er det først og fremmest et sted, hvor jeg kan give Jesu kærlighed videre. Fængselsalfa har eksisteret i 9 år, og vi har indsatte, som har været med i 5, 6 og 7 år. Og nogle af dem fortæller, at det er det bedste, der er sket for dem i lang tid. I mit job er der jævnligt indsatte, der spørger mig, hvor de kan finde alfa, når de kommer ud. De har fundet noget særligt i det her fællesskab, som de rigtig gerne vil have mere af. Da fængslet her skulle åbne en ny afdeling for noget tid siden, så spurgte de os, om vi ikke nok ville lave alfa der også. De ville så gerne have, at der var et godt tilbud til de indsatte. Gud skaber et bespisningsunder herude i fængslet hver anden tirsdag. Man gør det ud af de ressourcer, som I og de frivillige giver. Så tak, hvis du vil støtte det.